alle sammen, og velkommen til min kanal. I dag der skal jeg lave en boganmeldelse. I dag skal jeg nemlig snakke om Roser af Violer, som er Rosenholm-trilogien 1, som er skrevet af Gry Kappel Jensen. Og jeg har lige taget dustjacket af, fordi at man kan ikke så godt se alle detaljerne på videoen, når det er, at det er på. Så jeg har lige taget det af, sådan til sådan noget. Men den er altså bare så fin med gulddetaljer og... Den kunne jeg snakke længe om. Jeg synes, det her cover er så fantastisk. Men jeg tager det af, imens jeg snakker om den, så I bedre kan se alle detaljerne på coveret. Uden at blive distraheret af alt det, der glimter. Rosa Viola handler om fire unge piger, som skal starte på en magisk skole sammen. Og vi følger Camille, Victoria, Malou og Christine. Og nogle af de her piger har haft kendskab til, at der er en magisk del af vores verden, og andre har ikke. Så det er jo allerede meget interessant der at skulle følge flere karakterer. Hun er en magisk, tryllebindende fortælling om de her fire seje unge kvinder, som starter på en magisk skole. Man bliver virkelig fanget fra første side af, og man har bare ikke lyst til at give slip på bogen, før sidste side er vendt. Gry har virkelig skabt en historie, hvor man virkelig kan mærke energien så meget, at tryllestedet det flakser rundt i maven på en, og man bliver helt glad, og smilet hører straks op, helt op, og ja, det er bare helt vidunderligt. Jeg kan ikke beskrive den følelse andet, end det bare er ren magi at læse bogen. Bare lidt bekymret, før jeg gik i gang med den her historie, om jeg ville kunne mærke karaktererne, fordi vi følger alligevel fire karakterer, og det er ret mange karakterer, vi skal følge i en historie, som hvad er på 350 sider eller sådan noget. Så jeg var meget bekymret for, om jeg ville kunne mærke dem og kunne mærke deres person og kunne skille dem ad fra hinanden og rent faktisk være interesseret i deres synsvinkel. Men der var bare intet problem der, fordi at Gry, hun har skabt fire karakterer, som man faktisk alle er interesseret i at følge, som alle har en spændende historie og en spændende synsvinkel. Og der var ikke nogen af dem, jeg sådan hellere ville følge end den anden, fordi at de alle sammen for mig, de var unikke, og de havde hver deres, som jeg var interesseret i og investeret i, og virkelig havde lyst til at bruge min tid på, så sådan, nå, nu skal vi læse om Victoria. Når jeg lige er gået fra Christine, og der var ikke noget med sådan, jeg vil hellere have Christine, eller jeg vil hellere have Victoria. Jeg synes, de alle sammen er unikke, og de alle sammen giver noget forskelligt til historien, og derfor var jeg sådan, ja, nu kan vi læse om Victoria, nu er vi hos Malou. Nej, det er altså også spændende. Så der var bare ikke noget der, og min bekymring blev gjort til skamme, fordi at det klarede Gry altså bare rigtig godt. Jeg synes faktisk bare, det var fedt med så mange historier, fordi det virkelig gav liv til historien. Selvom pigerne ligesom bliver reddet ind i en ny verden, en ny skole, nye mennesker, kærlighed, drama, alt det her, så kunne de desværre ikke komme udenom, at der sker et dystert, mystisk mysterie. Ja, et mystisk mysterie, jeg ved det godt. Men det var et mystisk mysterie, og altså de slipper bare ikke særlig let. Selvom de har en masse, der foregår, en masse nyt, der foregår i deres liv, så slap de altså ikke så let, for de bliver jo reddet ind i et meget makabert faktisk mysterie, som de skal løse. Og selvom pigerne ikke var så glade for det her mysterie, så synes jeg, det var vildt fedt, at vi ligesom fik noget lidt makabert og noget lidt uhyggeligt ind i den her historie. For det gav bare altså noget, der klæder historien vildt godt. Det bedste af det hele var faktisk, at jeg ikke på noget tidspunkt kunne gennemskue den her historie. Normalt så sidder jeg sådan, okay, jeg ved godt, hvem der gjorde det. Og der er allerede sådan 200 sider tilbage. Men, nej, det kunne jeg så ikke i den her. Altså jeg sad sådan, nej, hvem, nej, hvad? Hvad skete der, hov? Nej, hvad? Nej. Hold da op! Der var ikke noget tidspunkt, jeg havde sådan mistænkt, hvem der var skurken, eller hvem der gjorde det, eller hvem der ikke gjorde det. Jeg kunne ikke gennemskue det. Jeg ved bare ikke, om det var mig, der bare sådan var så tryllebundet af det hele, at jeg slet ikke lagde mærke til alle de sådan ledetråde, der bliver givet. Men nej, det kom sgu bag på mig, og det tog røven på mig. Jeg var sådan, nå, siger du det? Er det ham? Er det hende? Nej, det var bare
fedt, at jeg kunne læse en historie, hvor at jeg ikke kunne gennemskue skurken. Så det synes jeg virkelig blev gjort rigtig, rigtig fint. Og det er efterhånden sjældent, at jeg finder en bog, hvor jeg ligesom ikke kan regne det hele ud, og ligesom har regnet slutningen ud fra første side, så det var virkelig forfriskende. Bogen var nemt at følge med i, og selvom der er fremmedord, og flere ting er meget detaljeret og nogle gange kompliceret, så synes jeg faktisk, at sproget var meget let og meget flydende, og der var ikke noget, hvor jeg sådan, ej, okay, er vi i Rusland nu? Eller sådan, der var slet ikke noget der. Så det synes jeg var blevet gjort på en rigtig, rigtig fin måde, og en måde, hvor man ligesom ikke keder sig, men at man bare vender sider hele vejen igennem, fordi at det går så hurtigt, og det flyder bare. Så man når slet ikke at opdage, at lige pludselig har man læst 50 sider, fordi det bare hele kører, som det skal. Jeg var meget imponeret over Grys måde at skabe ting på, som læseren føler, at de er der. Og så er der bare en ekstremt fed stemning i den her bog. Man kan bare se magien flyve rundt og med ind. Jeg var imponeret. Grø har skabt en historie lige efter mit hjerte, og jeg ved slet ikke, hvad jeg har i vente, eller hvad jeg skal forvente i bog 2. For hold nu op, hvor har den noget at leve op til. Og jeg håber virkelig, at den er mindst lige så god som den her. Men det kan da kun blive fænomenalt at skulle følge de her fire piger igen, som jeg allerede savner. Det eneste, jeg faktisk har at tilføje her som et lille minus, er, at nogle af stederne går det lige en tand for hurtigt. Der måtte godt have blevet stoppet op, og sådan, så vi kunne grave lidt dybere i det og få et lidt langsommere tempo med nogle af scenerne. Men det var meget få af scenerne, jeg havde det sådan. Så altså, det var ikke noget, der havde den større betydning for historien, andet end, ja, det måtte jo godt have været der. Men det kan jeg jo bare håbe på, ikke er nogen steder at finde i bog 2. Altså, det er slet ikke noget, der generer mig i forhold til den her historie. Det var bare sådan lige, det kunne godt have brugt. Men på ingen måde noget, der ødelægger historien overhovedet. Hele stemningen, hele universet, hele konceptet i den her bog var bare så godt udført. Og jeg elsker, at vi også følger de her fire seje kvinder. Og ligesom får et indblik i, hvor forskellig man kan være, men samtidig stadigvæk godt være venner. Og jeg føler ligesom, at man kan finde noget i alle de her karakterer, som man har noget til fælles med og kan spejle sig i. Og det synes jeg bare var vildt fint, at man har lov til at være mange forskellige ting som kvinde. Og man ikke bare skal være stereotypen af en kvinde. Jeg synes, det var så fint, at vi ligesom fik billeder af mange fantastiske unge kvinder, og at man kan spejle sig lidt i hver af dem. Så der er ikke andet end at sige, at hvis du er vild med en fed fantasy-fortælling med seje kvinder, med kærlighed, med venskab, med mysterier, med magi, så synes jeg klart, at du skulle tjekke Rosa og Viola ud. Og så er bog 2 allerede ude, så der er ingen undskyldning for at komme i gang med den her. Jeg synes selv, jeg har ventet alt for længe med at samle den her op. Bogen får 4 ud af 5 stjerner. Den var forrygende, og det eneste minus, jeg havde, var, at det gik lidt for hurtigt nogle steder. Så ja, jeg kan jo kun anbefale den her bog. Det er også alt for den her boganmeldelse, så tusind tak, fordi I så med i den her video. Jeg håber, vi ses igen i min næste video. Og indtil da, så må I få nogle skide gode læseoplevelser.